navn, det er jo lækre, Lars. Lars! Ah, min skattemus. Jeg forstår dig. 100 paper, hvor du er så lækker, ikke? De Harry Potter-briller der, ikke? De der hopster-tænder. De her redigeringsskills. Og fissegardet. Jeg bliver jo helt lyderne. Det er ikke noget problem. Skat! Du må ikke give mig det sexede blik der. Jeg har nemlig min menstruation. Skrev du ikke i dine beskeder, at du så godt ud? Hey, bare fordi jeg har min mens, betyder det fandme ikke, at jeg... Jeg glemte vist at fortælle, at jeg var en mand. Så det vil sige, der har du allerede løjet. Men du har måske stadig lyst til en frankfurter med det hele? Ja, hvad fanden tror du selv? Jamen, jeg kan tilbyde dig forskellige former for creme fraiser. Sig mig, er du dum i hovedet eller sådan noget? Gustav, lækre Lars vil ikke have mig. Hvad skal jeg gøre? Når manden kommer hjem og er helt svedig, så siger du, oh darling. Oh darling. Det vil jeg gøre ikke. Hvad andet skal jeg sige? Oh, din duft, den gør mig helt vild. I like it. Din duft, den gør mig helt vild. I like it. Gustav, han er så pissebelastende. Hvad mere kan jeg gøre? Du har den største. You are the fabulous. Du har den største. You are fabulous. Jeg står her, vi skal prøve at lægge arm for at se, hvem der er stærke. Skal du fandme ikke brække armen? Nej. 1, 2, 3, nu! Så er det min tur.